Jeg får rigtig tit at vide, at folks største ønske er at være med i en af mine videoer. Men det plejer jeg at svare, at det kan jeg desværre ikke lade ske, i og med at så vil alle gerne være med. Men nu har du simpelthen muligheden. Fordi i morgen den 23. marts kl. 15.30, altså kl. halv fire, der vil jeg nemlig gå ind på Star Stable og filme en video, hvor I alle sammen kan være med. Videoen det bliver en form for en træningsvideo, hvor det I alle sammen kan få lov at træne med, men det er altså kun mig, der snakker. Til gengæld så har I en opgave at stille mig så mange spørgsmål som overhovedet muligt. Og de spørgsmål, dem vil jeg besvare i en video, som jeg lægger op lidt senere. Så husk venner, i morgen den 23. marts kl. 15.30, altså klokken halv fire, der skal I logge ind på Star Stable. I skal sørge for, at I er på Licorice Heaven serveren, og så har I simpelthen muligheden for at være med i videoen. Og det håber jeg virkelig har lyst til, fordi hvis det bare er mig og to andre, så er det måske ikke så sjovt. Så jeg håber virkelig, at vi ses derinde. Men hvis du er lidt i tvivl om, hvilken server du er på, og du gerne vil være sikker på, at du er på den rigtige server, så vil jeg nu vise dig, hvordan du kan tjekke det. Og jeg er gået ind på starstable.com, som er Starstables egen hjemmeside, derinde, hvor man også lavede sin bruger for første gang. Og nu skal du simpelthen gå op og trykke på login. Og det log ind du skal bruge, det er altså også det, når du skal logge ind på selve Starstable. Altså det login, du bruger, når du får denne her op og skal ind og spille. Og når du er logget ind, så får du din helt egen brugerprofil her, hvor du kan se, hvad dit navn er, du kan se, hvad for noget Star du har, hvilken server du er på. Og hvis nu at der står noget andet end Ligerish Heaven her, så det du skal gøre, det er, at du skal gå ind i indstillinger, og herinde der står der simpelthen server, Ligerish Heaven. Igen, hvis der står noget andet, så skal du sige skift server, og så vælger du den, der hedder Ligerish Heaven. Så på den måde, der kan du simpelthen tjekke, at du kan være inde på den samme server som mig, når jeg går ind i spillet i morgen. Jeg håber virkelig, at I har lyst til at være med, og hvis I synes, det her det er rigtig sjovt, så kan det være, at vi gør det en gang til. Men i hvert fald, så håber jeg, at vi ses i morgen. Hej hej!